Det her er et eksempel på en præsentation og en indledning, som er lavet af en elev i gymnasiet. Der er sådan set alle de informationer, man har brug for, men måske kunne man gøre noget for at stramme teksten en lille smule op og skrive det i sammenhængende prosa. En præsentation betyder, at man sørger for at få præsenteret, beskrevet det materiale, som man bruger i sin opgave. I det her tilfælde handler det om en værklæsning af et eventyr eller en moderne dramaeventyr, som hedder Eventyret om Ejner. Så hvis nu vi i stedet for blot at skrive værkets titel i overskriften, skriver hvad det rent faktisk er, opgaven handler om, nemlig en værklæsning af Eventyret om Ejner, og så undlader vi mere til at starte med, fordi resten står nede i teksten. Og så sørger vi for at sætte Eventyret om Ejner i kursiv, fordi det er navnet på værket, altså værkets titel. De oplysninger, vi har i det afsnit hernede, er fine nok, og en del af de oplysninger, der er her og nede i selve teksten, de stammer fra Wikipedia. Det er helt okay at finde informationer om den forfatter eller det værk, man skal skrive om inde på nettet, for eksempel på Wikipedia eller andre sider, men man skal bare huske at omformulere det, så teksten bliver ens egen. Man skal også sørge for, at teksten er skrevet sammenhængende, så det her med, at man sætter det op i sådan nogle punkter, det er fine informationer, men det er bedre at skrive det som en sammenhængende tekst. Det kan vi så gøre ved, at vi hernede får de informationer til, som vi får ovenfor. Altså at Eventyret om Ejner fra 2004 er skrevet af den prisbelønnede danske dramatiker Line Knutzon, også kendt fra Snart kommer tiden, og så skal vi lige have et årstal på, hvornår Snart kommer tiden er fra. En anden af hendes værker, den er fra 2008. Det kan man også finde ud af, hvis man søger inde på nettet. Og først bliver man født, det andet værk, der bliver nævnt her, fra 2006. Så skal vi også lige, og så kan vi fjerne de her. Det vil sige, at vi får både skrevet, at hvad for en genre, hvad for et materiale det er. Så nu skal vi lige have fjernet alt det her. Sådan. Og så skal vi huske lige at sætte værket i kursiv. Her er de værkerne sat i citationstegn. Det kan man også gøre, men det bedste er, at man sætter værker i kursiv, og så sætter man tekster i værker, for eksempel artikler i bøger, eller afsnit eller kapitler i bøger, sætter man så i citationstegn. Det er ikke absolut nødvendigt, at man nævner andre værker, den pågældende forfatter har skrevet, men hvis man kender til dem eller har fundet information om det, så må man meget gerne få det til. Så står der videre, at dramaet er et metalitterært satirisk radiospil, udgivet på bog. Og det her komma behøver vi ikke, så det fjerner jeg. Det peger så selvfølgelig tilbage på dramaet, omhandler en mand, der hedder Ejner, og hans rejse gennem et urealistisk eventyrland. Dramaet er fyldt med satiriske jokes, og både, kunne man sige, barnlige og voksne jargoner. Sådan. Så har vi faktisk fået en præsentation af det værk, som den pågældende opgave skal handle om, og det bliver meget kort beskrevet, hvad det er, og også, at det handler om noget metalitterært og noget satirisk. Så kunne man sige, at næste afsnit ville være, at man kan sige, at vi er begyndt på vores indledning her i præsentationen af værket, og næste
afsnit kunne passende være en egentlig indledning til selve opgaven. Og der har jeg også et eksempel her på en rigtig fin indledning, som igen måske blot lige skal strammes lidt op sprogligt og rettes til, altså redigeres. Og det skal jeg vise, hvordan man kunne gøre. Nu har vi jo hørt, at det er et moderne radiospil heroppe, så derfor så undlader vi det. Det kommer til at virke lidt unødigt gentagende. Så hvis nu vi i stedet for blot skriver, at eventyret om Ejner er skrevet lidt kaotisk, nogle steder behøver vi måske ikke at skrive her. Når det ikke kan skrives mere præcist, så er det bedre at udlade det. Så siger vi, at det kaotiske er en måde at vise, hvordan vores moderne verden ser ud i dag. Altså, vi fjerner lige i dag her og sætter det ind bagefter. Verden ændrer sig, og dermed ændrer mennesker sig også. Særligt vores måde at tale og skrive på ændrer sig. I en moderne verden taler man typisk lidt arrogant til hinanden, eller vi bruger hårde ord, gør grin med hinanden, eller bander af hinanden. Det er noget, vi er vant til. Sådan er det bare. Line Knutzon har skrevet et radiospil, som afspejler, sætter vi lige et komma ind, denne verden. Man lægger mærke, der mangler et E her. Man lægger mærke til denne verden lige fra starten. Når Ejner har en samtale med Grete, snakker han på en ubehagelig måde. Han siger, at hun er tyk eller bruger andre, ikke nogle, bare andre hårde ord. De fleste samtaler i dette radiospil foregår på denne måde. Så har med ganske få midler rettet teksten lidt til, redigeret den, så vi nu faktisk har både en præsentation og en indledning til en værklæsning om værket Eventyret om Ejner, skrevet af Line Knutzon.